Så er vi endt med sidste kandidat her i aften, og det er Lone fra Venstre. Og det temaet egentlig har været på hele den tur her i det første løfte, vi har taget hul i, det er jo det der med høj faglighed. Og som vi også har snakket med mange af de andre om, så er det jo den der konstante forvirring, der nogle gange er i forhold til, at hvor skal man placere sine børn, hvor skal man placere sine pårørende, og hvordan er det at være i det her i forhold til, at nogle gange så er trygheden ikke til stede. Og det er også der, hvor man elev har valgt så at lave et overskrift i forhold til det med høj faglighed, fordi det har vel egentlig noget at gøre med, at man er tryg ved de mennesker, som skal passe borgerne, der er ude i botilbudene. Altså jeg tænker også, at nu sidder du i Handicaprådet, ligesom Stine Isaksen, som vi talte med tidligere i dag. Hvordan ser du det her i forhold til, at der er dilemmaer af at være forældre og pårørende til folk, der er i botilbud? Jeg tænker, at når man afleverer sine børn eller sine voksne, som man ikke kan længere have i sit eget hjem, som man jo i yderste konsekvens allerhelst vil, men man afleverer det dyrebare i tillid til, at de bliver passet og har en hverdag ordentligt, så skal der også være noget faglighed. Fordi man bygger det på faglighed, fordi det er også med til at give en god og forudsigelig hverdag. Det er rigtig vigtigt, fordi at man ikke så laver, man skal have lav arousal, fordi ellers eskalerer man det, og så får man nogle uheldige episoder. Så selvfølgelig skal det have en god bund på noget faglighed, fordi at det er med til at få en dag til mennesker med handicap til at have en dag, der fungerer. Så det er vigtigt med faglighed. Og hvis man ikke har den, og det er svært at få fat i nogen, så skal man sørge for at etablere det. Så skal man sørge for, at man rent fundamentalt får noget uddannelse på det sociale niveau. Hvis det er, man har nogen, der er rigtig dygtig, eller har noget erfaring, så skal man simpelthen have noget bygget ovenpå. Hvordan ser du hele det her dilemma som byrådskandidat og byrådsmedlem? Det der med, at nogle gange så er der det der mismatch i forhold til, hvornår er det bostedet, og hvornår er det forvaltningen /kommunen, der skal tage ind. Altså, hvordan sørger man for, at der er nemlig mange, der også snakker om, at man botilbudene skal have noget mere ansvar, men hvad så, hvis fagligheden ikke er til stede? Hvad gør man så? Og hvis at der så er nogle lange processer i systemet, hvordan griber man det an? Jeg synes faktisk, det er rigtig vigtigt, at man laver en kontrakt på, at man køber sig ind på et tilbud til både et kommunalt og et privat tilbud, og der skal rammerne være i orden. Man skal ikke sætte nogle unge mennesker eller nogle nye beboere ind et sted, hvor man ikke har kontrakten i orden. Så det skal man have fat på fra første gang, og man skal sætte barren højt, og man skal sætte den der, hvor det er passende i forhold til, at man har en kontrakt. Så er der ikke noget, man må være i tvivl om i forhold til, at det er et menneske, man har med at gøre. Ja, og så også det der med, altså nu snakker vi også med Juliana, for den er egentlig ret god i forhold til at sammenligne lidt, og det kommer vi egentlig til at gøre igennem alle løfterne, det der med, hvor stor forskel der egentlig er på at være handicappet i forskellige kommuner. Altså det er jo helt tårligt, hvordan, at hvis du bor i Holstebro, som vi lige har været oppe og besøge, hvordan der kan være forskel fra der til Viborg, som vi er i nu. Altså, og sådan er det jo med det hele Vejle, Skive, og også over på Sjælland med København og alle de andre steder. Altså, der er bare så stor forskel for, hvad for en kommune man er i, og Martin han var også inde på tidligere det der med, at der var en episode for nogle få år tilbage, hvor at en række autister ikke havde mulighed for at være et sted i Viborg, måtte tage til Skive. Og det var jo pinligt, sagde han også. Det var jo pinligt, at man som kommune ikke kunne varetage den opgave og sørge for, at de mennesker var rigtig placeret. Altså, hvordan føles det som politiker, at man nogle gange ikke kan gøre det bedste for borgeren? Det er godt nok, fordi vi er alle sammen mennesker. Vi skal have de samme fundamentale vilkår. Og jeg må bare sige også, jeg tror, bøtten er vendt lidt i forhold til Viborg og Skive. Man søger mod Viborg, fordi man faktisk er rigtig god til autismeområdet her. Man bliver bedre til det ser jeg. Men man kan altid finde huller, og de huller, de skal stoppes på den bedste måde, fordi at det her det er også et samspil mellem kommune og bosted og de pårørende. Det er vigtigt. Og selv- og medbestemmelsesretten, den kommer ind over. Så man skal simpelthen få ordentlighed frem for alt. Man skal opføre sig ordentligt. Det er liv, man har i hænderne, og det skal man simpelthen varetage. Ellers skal man ikke være sådan et sted. Vi har set alt for mange dårlige tilfælde af dårlige botilbud. Og så snakker du lige om Handicaprådet, at man gør det forskelligt. Det er en rigtig svær måde at tolke det på, men vi skal selvfølgelig gøre det bedst, vi kan inden for rammeren. Og så må vi også godt udfordre det, fordi vi kan også sige, at der er nogle ting, dem kan vi da gøre bedre. Og i går så en heldigvis for det, fordi så er det fordi, der er noget potentiale, og vi skal gøre det bedste for dem, der ikke har en stemme selv.
Og nu snakker du om stemme selv, og det er jo egentlig også det, at handicapløftet den egentlig gør. Det er, at den giver stemme til dem, der ikke har den, og til dem, der har brug for den. Og hvordan tænker du de næste 4 år, hvis du kommer ind i byrådet igen? Hvordan tænker du, at handicapløftet kan være med til at måske give en lille rykker en gang imellem, når der er allermest brug for det, i forhold til, at man lige husker, hvad for en retning man nogle gange lige skal komme lidt ind på igen, i forhold til det der med at sørge for borgerne og sørge for dem, der er allermest udsatte. Hvordan ser du de næste 4 år? Jeg tror, der er nogle ting, vi skal genbesøge, og jeg synes, det er godt, der er nogen, der råber vagt i gevær og siger, det her er bare ikke godt nok, så er det fordi, vi skal genbesøge det. Og så kan man måske komme frem til, at der er nogle ting, vi gør godt, men så er der også plads til forbedringer. Jeg synes, der er nogle ting, vi skal se, fordi at når der er så meget på spil, så skal vi også se, om det spil, det går lige op. Vi skal tage essensen der simpelthen og se, hvordan vilkårene de er, så vi skal gøre det bedst. Jeg synes, vi skal slutte af på den, og så har vi en lille underskrift, du lige skal have sat herovre. Det vil jeg gerne.